Jeg vil bare gerne vide, om du har været på nogle internetsider i dag. Jeg forstår ikke, hvorfor det er relevant. Hallo? Har du været på nogle internetsider i dag? Hvorfor spørger du mig om det? Det er helt lige meget. Jeg vil bare gerne vide, om du har været på nogle internetsider i dag. Jeg forstår ikke helt. Hvor er du henne? Jeg er ikke så her endnu. Hvad er din seksuelle orientering? Må jeg godt lige høre? Prøv lige at sige, hvad du hedder igen. Jeg hedder Anton. Anton, ja. Men det synes jeg ikke er så relevant. Det, der er relevant her, det er, hvad du laver. Altså, jeg vil gerne høre, hvem hvad er det for noget, du ringer fra? Jeg skriver det bare ned. Jeg ved ikke helt, hvad du... Jeg kan bare godt lide at skrive ned, hvad folk laver. Er du racist? Nej, men jeg ved heller ikke, hvem du er, og jeg ved heller ikke, hvad det er for noget. Har du noget imod sorte, eller? Nej, hvorfor skulle jeg have det? Jamen, du er heller aldrig inde på nogen racistiske hjemmesider, eller hvad? Nej, jeg heller ikke. Må jeg lige spørge dig hvorfor spørger du om mig det?